Sverige. Vi er blevet udfordret af Sverige. Altså, hvad godt er der nogensinde kommet ud af Sverige? Herreys, den svenske kok, kødboller, snus, svenske hår, Volvo. Altså Volvo. Der er ikke noget godt af det. Der er ikke nogen af de ting, der er gode. Nej. Og ikke nok med det. Killer Carlson. En mand, som vi har trænet i Danmark. Det fortæl lidt om ham. Jeg er egentlig flov over, at vi har trænet ham, fordi han er jo ikke særlig god. Det er han ikke. Og han har jo kæmpet i Danmark. Det har han. Og hvad skete der der? Fik en ordentlig røv fuld af mig. Killer Carlson, han fik så mange tæsk, at han stak tilbage til Sverige. Ja, det skal vi så være glade for, for nu kan vi så komme til Sverige og tæve ham der også. Igen på Tangopaladset den 28. maj. Og ikke nok med det. Killer Carlson, du får så mange tæsk, at du går tilbage til at hvad? Arbejde for Volvo. Han kan i hvert fald komme til at ligne det svenske lag. Han bliver banket blå og gul. Det er jo ikke ligesom rødt og hvidt. Det står nemlig for det bedste af det bedste. Nu snakker vi om det bedste af det bedste. Vi tager brødrene med. Hvem er de skal møde? Det er ikke en eller anden gangster, halløjsa. Jeg ved ikke. Hvide under. De ser i hvert fald mærkeligt ud. Double gangsters. Tvillinger. Altså det betyder bare, at de er hvad? Dobbelt så dårlige. Halv så gode. Halv så gode. Dobbelt så dårlige. Glas er halv fuld, helt fuld. Det er lige meget. Brødrene tager vi med. Mixed Dream. Big D. De kommer også til Tangopaladset. Hvad har vi tilbage til de svenskerne? Den 28. maj, der får I jo med. Sverige, hej då. Vi ses den 28. maj.